Hej YouTube. Halløj for YouTube. Sige kaster stadig op. Og jeg er til min anden video. Hej. Nå, ja. Det er en overlevelse med mig og Mie. Vi har spillet i noget tid, så vi har nogle diamonds og sådan noget. Vi spillede i en dag eller sådan noget. 2. Vi har et hus, og vi har en mine og sådan noget. Og så har vi også en kylling. Ja, sundhed og kylde. Det er sådan en lille kort referat af det, vi har. Ja, og så siger vores lærer, at det ikke er godt nok. Jeg har fundet en anden kylde. Nej, det er ikke en kylde. Dræber jeg den. Hvis det ikke er kylde. Vi skal ikke gå hen til kylling og sige, vi har dræbt din bedstemor. Nej, det har jeg ikke. Vi har dræbt din bedstemor. Og man får hoveder af at dræbe. Ja, det er og det eneste vi snyder med, det er, at vi har et hoved af os selv. Ja, der giver os en lille smule. En lille bitte smule. Skal I lade være med at prøve at dræbe mig? Nej, det er monstrene. Og så dør de bagefter. Jeg kan ikke se så godt. Nå, jeg er sådan her. Hey drenge, skal I ikke lige timesætte det til dag? Ja, for det er rigtig irriterende, fordi vi... For en creeper! Ej, jeg skal nok hjælpe dig, Mie. Du lader dem bare angribe dig. Au! Undskyld. Fordi jeg kom til at slå dig. Jeg har Mie i hovedet. Men når man så laver man op, og så kommer man til spawn, så har man altid en ting. Jeg kan bare lige gøre sådan her. Vi skriver selvfølgelig IP'en. Det gør vi altid. Som altid. Sådan der. Og vores hjemmesider. Se, det her det er huset, som Siggy har lavet. Hvad? Ja, jeg har lavet et hus. Nej, ikke en creeper. Nej. Jeg har lavet et hul her. Og så skal jeg hen og farme. Selvom vi ikke har nogen farm. Vi får faktisk det næsten ikke engang brug for mad. Lad være! Nej, gå nu væk. Det er overlevelse. Og du er kreativ, så må du komme i overlevelse, så skal du miste alle dine ting. Du er ikke i overlevelse, for ellers kan du ikke flyve. Og til hvis du bruger fly her. Og fly. Og det må man faktisk ikke, det står i reglerne. Læs reglerne. Man kan godt bare skrive skråstreg fly. Det må man ikke, hvis man ikke. Vi må godt. Ja. Men det må jo kun noget eller lave også. Men ind på den her. Au. Står i reglerne, man må ikke bruge hacks. Jeg har en spider her. Se. Dum. Den der. Ja. Ja. Kig på mig. Jeg har Mie Sofie hat. Ej, øjenbrynene. Hej. Nej, sådan her. Hej. Så jeg siger, jeg har øjenbryn. Ej, det klæder dig ret godt, Siggy. Og se, nu kravler op i træet. Det er mit yndlingstræ. Ej, der er noget, jeg skal gøre med noget træ. Se, jeg tager lige noget sten. Jeg brænder dit yndlingstræ. Nej, det må du ikke. Siggy. Lad være. Ej, jeg har bare lyst til, at du skal. Nej. Okay, jeg ville faktisk have sagt, at du skulle filme vores hjemmeside, men nej. Hvorfor må jeg filme hjemmesiden? Det må du også godt. Jeg filmer bare ikke hjemmesiden nu. Nu spiller jeg nu i Minecraft. Ja. Yay, og man kan få alle mulige skills, altså mining skills og jeg har lige fået akrobat skills for. Og bare så I ved, at jeg er med på alle mine og det er fordi, at jeg er i pengekrise. Og det er fordi, at jeg er med på en kanal. Nej, du er ej. Og jeg er så. Du er med på billedet på min kanal. Ja. Yes! Jeg er med på din kanal. Nej, du er ej. Og jeg er så. Ja, du er sådan et mini-medlem, men du er ikke min kanal. Jeg er Mie Sofie. Nej, du er ej. Flyt dig, Siggy. Jeg skal sætte en stol der. Så sæt en stol. Det kan jeg ikke, for du står i vejen. Sådan der. Står der ikke i vejen. Og så skal jeg have en træblok. Au. Se. Hvorfor sætter du da ikke bare et bord?
Det er også det i gang med. Det er ikke et bord, det Flyt der. Flyt dig. Det er ikke et bord. Og se. Skal jeg lave et bord? Ja, her er der noget træ. Alt mere brækker sig. Med træ. Med grimt træ. Med planker. Planker. Yay! Yay, på staveren. Som hedder Emilie også, og det er Emilie. Jeg kender ham fra skolen. Kender ham. Det er jo så ikke det, jeg mente, men min første video er lige blevet uploadet. Nå. Eller nu behandler den min... Okay. Siki! Nej. Er det XP? Ja! Hvad er der sket? Det ved jeg ikke. Se! En musikvideo. Se en musikvideo. Men det værste er, at jeg ikke har sunget. Den fede dame har ikke sunget endnu. Nå ja. Musik. Lo. Jeg er ikke en dame. Det er dig, der har hvidhåret. Jeg er blondine. Det betyder ikke, at jeg er dum. Jeg er faktisk helt overmiddeligt dansk. Fordi jeg lavede lige et referat af Kylde. Jeg er faktisk overmiddel alt, fordi at jeg er klog. Matematik? Ja, også matematik. Jeg kan ikke lide... Jo, jeg kan godt lide matematik. Yay. Jeg sidder og spiser noget rundt kød. Hvad vil du have? Rundt kød. Jamen, jeg har lige lavet suppe. Der er rundt kød på menuen. Men jeg har lavet suppe. En suppe smager dårligt. Det tog mig 5 minutter at lave den suppe. Og så, den er godt nok dårlig. Spiste du lige min suppe? Ej, jeg har spist noget rundt kød. Det er endnu færre. Ej, det er cornflakes. Det er cornflakes. Ja, Siger vi det? Jeg har fundet mange køller. Mange køller. Tipi. Hvem er Tipi? Nu snyder jeg lige lidt. Sorry. Tipi. Tillepudding. Nej, hvorfor tippede du mig? Nej, lad være. Au. Du er død lige. Okay, nu skal jeg se noget. Kigge mig. Nå. Prøv at se. Helvede, det ser så dumt ud. Der er der gør Anton ind. Anton, han er owner. Ja, han er owner. Eller han er co-owner. Vi har nemlig betalt lige meget. Der er Victor. Og ja, det er Victor og Lauke. Det er Victor og Lauke. Ja. Victor svarer til Lauke. Ja, svarer Victor så. Jeg har fundet et bog. Jeg har fundet en Victor. Nu kan vi endelig få en seng. Det har vi ikke. Vent lige på mig. Jeg vil godt lige drille en kylling. Drille? Jamen, du har ikke noget svær. Nej, men jeg vil drille den. Men der er masser af kyllinger i havet. What? Men der er masser af kyllinger i havet. Nej. Yay. Jeg har 3 kyllinger. Ja, men. Berserk. Du er ikke kreativ, hva'? Nej, jeg gør det med mine hænder. Hack. Hacks. Jeg fandt en grotte. Hvor nice. Kan du så finde noget diamond? Du er så fældet. Jeg fandt en jungle. Det går bare totalt godt her. Hvad står der? Sigge, skal det her blive en let? Der skal være en person i midten af banen. Jeg har fundet en. Jeg har fundet en grotte. Få en grotte? Er det også den grotte? Nej, jeg har fundet en anden grotte. Okay. Ja, men du har jo ikke nogen pickaxe på dig. Har du? Nå, men det er så godt, jeg skal lige bruge fly, fordi jeg skal lige over til Victor. Sorry, men det her, det skal måske nogle gange. Jeg får lige så home. Jeg skal bare lige have sat obsidian nede på. Hvad laver du, Victor? Jeg kan lave mob arena. Mob arena? Ja, altså, mig og Sigge kan godt føle os lidt barnlige. Mie, du skal stoppe med optagelsen. Ses YouTube. Ses.